want to meet you. Me? What do you mean? The CEO of the organization is Danish and he wants to shake your hand before he decides to give us the money. I have to think about it. This is our last chance. Otherwise, we'll have to close down. You owe the children that much. Oh. Welcome. Jeg heter Jørgen. Jeg er ham, der kørte mig hen og sagde, at jeg skulle giftes med din datter. Du er ikke gift, da? Nej. Men følg med i morgen på brylluppet. Nej, nej, ellers ikke. Jeg slutter nu. Det er et stort bryllup. Inte ens jeg kender hälften af dem, som kommer. Du kan ikke køre rundt med os alle sammen i dit syge cirkus. Sitter du og tykker synd om dig selv. Så fortæl mig, hvad han vil. Men han er pissikker med alt det humanitære arbejde. Det er så langt ude, det du har gjort. Det ved du. Ikke kom mit hjem og intimidere mig. Er det en af jeres små rimandspil? For hvis det er det, så vil jeg meget gerne have, at det stopper nu. Hvad får du ud af det her? Ja, ja. Kjøp lidt forlåtelse for mine synder. Jeg synes, der er alt for mange ting, der passer rigtig godt sammen her. Men så tænker jeg også, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke, du har gjort mod mig.